Norges udenrigsminister Espen Barth Eide ledede en højtstående norsk delegation under et møde med Pakistans feltmarskalk Syed Asim Munir ved Pakistans generalhovedkvarter GHQ i Rawalpindi. Under mødet diskuterede parterne spørgsmål af fælles interesse, den regionale sikkerhedssituation og udviklingen i forholdet mellem Norge og Pakistan. Et centralt tema var forsvars- og sikkerhedssamarbejdet. Begge sider bekræftede sit ønske om at styrke samarbejdet yderligere og videreudvikle kontakten mellem de to lande. Mødet kommer samtidig som sikkerhedssituationen i Sør-Asia og regionen rundt Afghanistan fortsat står højt på den internationale agendaen. For Pakistan kan et styrket sikkerhedssamarbejde med et europæisk land som Norge bidrage til bredere diplomatiske og strategiske forbindelser. For Norge giver kontakten med Pakistan en mulighed til at diskutere regionale sikkerhedsspørgsmål direkte med en central aktør i Sør-Asia. Mødet markerer dermed et nyt vigtigt kontaktpunkt i forholdet mellem Norge og Pakistan.